Тусарнарпат подкасти калааллит инуунеранник оқалуттуат илулиссани пеқорсаанермут илинниарфимми социал ассистантингорниат оқалуттуат. Du lytter til podcasten Grønlandske livshistorier, fortalt af elever og studerende fra mange steder i Grønland. De fortæller om deres opvækst, deres liv og drømme og tanker om det Grønland, de lever i, og måske med et kig ind i fremtiden. Det er personlige historier, som de selv tilrettelægger og fortæller. Denne episode af Grønlandske livshistorie handler om familien Simonholt. Det er familien Fussing Schmidt, jeg interviewer, og jeg hedder Amalia Erika Bertelsen Lundblad. De fortæller om familien Simonholt til hverdag og i weekenderne. Det er Hans, han er 43 år gammel, Carla er 42 år gammel, Tristan er 15 år og Amy er 12 år. De har faste rutiner i hverdagen og laver mange ting sammen i fritiden, hvor de går ture, spiller spil og hygger sig. Han siger, at jeg bruger 3-4 nye gør op på. Hvornår kan du? 2-4 nye gør op på. Hvornår Tristan er 15 nye gør op på. Hvornår er mit 12 nye gør op på. Aha. Måske kunne jeg med svar på, at jeg kunne tage ind. Jeg kunne tage ind med penge til det. Der var bare rusuk passe. Er det sådan at? Er der godt taget det pengeart stadig ved sig? Ange jo kaget ud. Med kaget ud. Ikke så sjovt for mig. Du nisak på ud. Så du. At sige. Det hårdt er sæt. Vi kunne til luid. Man i luid. Dotser luid. Sige ikke sådan ikke så sjovt for mig. Du nisak på. Der er også Er det simme, Tristan? Er I med du? Er der en sønne? Er der godt en sønne? Er man sammen med sig nu, når jeg er jo? Er man en penge til bjørn? Er nært der for en? Minna tarvi aina sama suput. Mäki tarvi aina sama suput. Täällä uskuinna niin. Sohtu. Mamma kuivit viikin sinä mippun. Uskuinna niin iminne ei mä tarvi pysähtyä tänne luvun. Täällä. Nyrillä rangetta. Mun pitää kamistungit. Fiansyynä kamistungit. Atatsi muhtuta. Ammoista kommer bidrag til afkostning eller fjernsyn til afkostning eller der måske vikin til nye dødsinger. Uluinat emissionet som mistes i aflagtslung. Ja, aflagtslung om som misser aflagtslung i tapisi at atjemo. Vikin til nye som misser aflagtslung sequencing ikut partner si ama yetsersinna ugut luto ilandikkullu filmeqatigiinneq filmil nillu sermermiuni suqutiinartoqarpat ataatsimut isiginnariarlu tava ilanni amma pisuttuartarpuu sernermiunut imalunni nukissiuqfiuqqaanu alukkaasarpugut tamakku pisarput angerlarsimaffimmi aamma avataani Tristan illisuna timersuut aalluppia badminton qanga badminton nertalerpin first class missa Måske du kræsse klasse? 10. klasse. Der var okay at gå lige på badminton. Nice.
nuannarivi aimi illimmi badminton ama badminton nortarput qassiniu qioqarlati allartip eeji taw massak qanusivisutingisimi badminton nortareerpin Mellem nu en review. Arlanik. Er det musse og suppis? Cherry og rødt der er der nær. Og siu kan du bare så suppis? Pisa review. Jeg kan så sige med i din nye sengetøjre. Der cherry i din nye tøj. Tava ullakkut itseraangassisusarpis. Uangassiulliullunga itertarama makillunga tava e konsei tunisarpar. Atuaraangassi sulingaangassi kisimeruyortarpa. Angerlaraangassimi. Paaruyortarpa. Нерисиллаттаарлугут канарма утоққаатингиватиуи қамматисса массакку тусаасиннааварпутиуи иммаа нуаннаарториуллуни пингуа туккатаа нааа аққақтармеқарлуни иммақа исангуннеқарлуни илиссин Allamik eqqaasissaqanngikkussi tamaanga killiinnaarsinnaa. Yes. Qoyanarlu oqaloqatingisinnaangassi. Du har nu lyttet til en episode af podcasten Grønlandske livshistorier fortalt af elever og studerende. Journalisterne Iben Danielsen og Annelise Mølvig har besøgt grønlandske skoler og undervist både elever og studerende i fortælling og i at producere podcast. Og det er deres egne personlige beretninger, du lytter til på podcasten Grønlandske Livshistorie. Projektet er støttet af Nunafonden, Air Greenland og en fond, der ønsker at være anonym. Du kan også klikke ind på Grønlandske Livsfortællinger. Her er det journalisterne selv, der har talt med mennesker i alle aldre fra mange steder i Grønland. Deres livshistorie handler om hverdagen, om de særlige begivenheder i livet. De taler om et samfund under store forandringer. Det er personlige historier, der kan vise Grønland, som det var engang, som det er i dag, og måske med et kig ind i fremtiden.